Jeg vil lige gøre opmærksom på, at det her det er en reklame fra Pænstrup om deres minikap, som man kan bruge her i vindueskarmen. Og det, som er så smart ved Pænstrups minikap, det er, at her nede i bunden, der ligger et vandreservoir på cirka 3 liter. Så er der en vandingsmåtte. I kan se den her, som trækker via kapillærkræfter, trækker vand op til de her små spire, min tomatefrø, og så trækker de her små planter det vand, de har brug for i løbet af sådan en dag. Når man har denne her minikap, så vil det være nødvendigt kun at fylde vand på måske 1 eller 2 gange om ugen, og så kan den ellers passe sig selv. Det er jo en kæmpe, kæmpe fordel, når du er væk en hel dag, og der er rigtig varmt i sådan en vindueskarm, og specielt her i løbet af bådslutningen af marts med starten af april, der vil du virkelig opleve, at du er fri for at tænke på, at det her kunne være et problem med, at de klasker og de udtørrer, fordi det hele det er bare sådan, at de får bare, hvad de har behov for. Man kan bruge den her flere år i træk. Husk lige at vaske den med lidt sæbevand, når du bruger den på ny, for at undgå, at der er smittespore i. Det kan være svampe- og bakteriespore, så man ligesom fjerner ved lige at rengøre den. Brun sæbe, det er en rigtig god løsning til det, og det fjerner rigtig mange af de her bakterier, bakteriespore, svampespore. Den her lille membran, den kan man købe enkeltvis, sådan så, at når du har brugt den i en sæson, så kan du altså købe nye. Det kan man få som tilkøb. Den her, jeg har, den har jeg genbrugt fra sidste år, og det er egentlig mere for at se, om man kan. Det ser ud som om, at tingene fungerer. De er nok fugtige hernede. Så det kan altså godt lade sig gøre. Der skal ikke tilsættes noget gødning her. Den muld, jeg har i her, det er så og priklemulden godkendt til økologisk dyrkning fra Pænstrup. Og der er, hvad frøet har brug for, i hvert fald de næste 14 dage, 3 uger. Så ikke noget vand, som vi kender det for maxikappen. Det behøver man, eller ikke noget gødning. Det behøver man ikke. Og ja, jeg vil så sige, at når der er gået så de der 2-3 uger, jamen, så skal de alligevel prikles og pottes om de her planter over i en lidt stærkere, mere grov jord, og så er det ligesom løst med det. Så hold jer væk fra gødningen til den her.